Der kommer en af dem, vi allerbedst kan lide. Faktisk den bedste, vi kan lide. Med Bertel Winding fra 91, Lyse Nætter. Og den er bare god. Ja. Kun synge med, hvis man kan. Der er nogle kriterier. Hvis du ikke kan, så bliver du smidt. Nu må du kun synge med, hvis du kan. Men du skal blive siddende. Jens, må man nynne, hvis ikke man kan? Altså, eller... Det er sådan en snak. Selvfølgelig må jeg sige. Den er god. En, to, en, to. Kommer fuglene igen, og lyset vælter pludselig ind. Det kommer gennem alle sprækker, lyset nætter er tilbage. Alt hvad der rørte sig blev gemt, da du var rejst fra det som nemt. Men hjertet ved godt, hvad det ønsker sig, at pynte sig for dig. Du er tilbage, du er hos mig. Du er tilbage med varme dage. Du er hos mig. Nu kommer lydene igen, og verden vælter pludselig ind. Med parasoller og sandaler, bølger, maler, alt i sand. Jeg havde huset fuld af penge, og nye frugter fløjet ind. Men hjertet ved godt, hvad det ønsker sig, at pynte sig for dig. Du er tilbage, du er hos mig. Du er tilbage med varme dage. Du er hos mig. Du er tilbage.